velkommen til den her video. I dag der vil jeg vise jer, hvordan man kan få modpacks, mods, resource packs og alt det der sjove i Minecraft. Lidt ligesom det der, hvor jeg spillede med Lavaens stier. Det var bare i Bedrock-versionen, hvor du kan købe med Minecoins. Men hvis man gerne vil gøre det i Java-versionen, så skal man lige gøre et par andre ting. Så det vi kan starte med, det er, at vi skal gå på Edge eller internettet. Så skal vi søge på CurseForge. Nu der går du ind på det første link, som der er lige her. CurseForge. Så skal du trykke på Minecraft, fordi vi vil gerne have mods til Minecraft. Du kan også få mods til en masse andre spil, men vi vil jo gerne til Minecraft. Så der trykker vi. Så står der Minecraft mods. Man behøver ikke lige at gøre det, men heroppe, altså lige deroppe i højre hjørne, så står der Get CurseForge app. Den skal du trykke på. Tryk en gang, og så kan du trykke Download Standalone eller Download on Overwolf. Det som jeg gerne vil anbefale, det er at du trykker Download on Overwolf, altså den øverste, den orange knap. Så kan du se heroppe, så er den installeret. Så trykker du Open File, og så kan du trykke ja. Lige her. Så vi kan lige prøve at gøre det igen, eller jeg ved ikke lige, åbner den? Ja, den åbner selvfølgelig. Okay, godt. Så nu kan I se, nu åbner det der derovre, det er Overwolf, og nu der har den installeret CurseForge. Og nu kan jeg se, at den skal opdatere, men vi behøver ikke det lige nu. I kan se, jeg har jo allerede lavet nogen, og fordi vi downloadede den på Overwolf, så kan den huske, hvad jeg har installeret her på. Men for at du kan få modpacks på Minecraft Java, så bliver du jo nødt til at trykke, eller så kan du søge på en masse modpacks. Så her, der kan du søge her, eller du kan trykke Browse. Når du har trykket Browse, så kan du søge imellem alle dem her, alle de her mods og modpacks. Du kan sortere her alle modpacks, mods, resource packs, shaders eller worlds. Lad os sige, jeg vil gerne have et mod. Og så det her, Just Enough Items, det er virkelig fedt, synes jeg. Så vi kan bare, så du trykker på den orange knap her til højre for den, hvor der står Install. Så den klikker du på nu. Så kan du trykke Select a Profile og Create a New Profile. Lad os sige, du har jo ikke nogen, så vi trykker på Create New Profile. Så beder den dig om at lave et navn eller et profilbillede. Så vi kalder den bare mod. Ja. Her der vælger den Minecraft version og modloader Forge. Du kan også trykke lidt på Advanced, og så kan du vælge, hvilken version du vil have. Men lige her, der supporter den kun 1.19.2. Så den vælger vi bare, og så kan du selvfølgelig vælge Forge, Fabric, Quilt, New Forge. Men det her, det er jo CurseForge, og vi vil gerne bruge Forge. Så kan du ændre modloader version og sådan noget. Men vi har bare det her på default. Og så trykker du bare Create nede i højre hjørne på den orange knap. Så kan du se, så downloader den. Så står der, at den er downloadet, og vi kan trykke play. Så når du har downloadet den, så er den i dit bibliotek, lige her, mod, og så kan du trykke play på den orange knap. Så launcher den en anden Minecraft launcher, så du kan se hernede, så downloader
så gør det på den gamle Minecraft launcher. Men det er fordi, at CurseForge er en lille smule gammel, men det er det, som der nu virker bedst. Det er nok en af de bedste til begyndere. Så nu der åbner vi Minecraft. Og så kan I se, så er den her. Hvis du ikke er logget ind på Minecraft, så kan du altid logge ind med din Microsoft account. Jeg er logget ind, og så kan I se, det her, det er mit mod, som der jo hedder mod. Og så kan jeg trykke play her, fordi så spiller jeg i den version. Så når jeg trykker play, så skal I bare krydse den der og trykke play. Godt. Så nu kan I se, nu er den her lukket, men det er fordi, at den skal til at loade Minecraft. Så prøv at se, så loader den, og den der 1,19,2, som den jo loadede. Så kan I se, så er der jo det her. Det behøver vi faktisk ikke, så ja. Vi lukker bare lige det her. Det her, det er bare lige det her. Det er noget andet. Nå. Så nu, når du er inde, så kan du trykke single player, multiplayer, og du kan se modsene her med Minecraft Forge og Just Enough Items. Vi trykker bare single player. Og så kalder vi den for eksempel Just Enough Items. Nu skal jeg lige finde ud af, hvad det staver til. Ej, det er ikke. Okay, så Just, jeg tror ikke, det ved, hvad man staver til. Det er ligegyldigt. Okay, Just Enough Items. Så vi kan tage den hardcore creative og det der. Så når du har gjort det, så kan du trykke create new world. Okay, så nu kan I se, nu ligner det her, det ligner, at det er helt vanilla Minecraft. Men når først vi åbner, hvis vi trykker på E, så kan I se, der er vores mod. Jeg håber, det har det hjælp på, hvordan du kunne få mods i Minecraft. Ja, så jeg håber virkelig, det hjælp. Men ellers så er der ikke så meget andet at sige end vi ses. Hej.